Her har vi den perfekte løsning for dig og din baby, den komfortable og ergonomiske babynest. Med vores højkvalitets bæresele får du en behagelig og sikker oplevelse, når du bærer dit barn. Fremstillet af anbart materiale, holder denne bæresele både dig og din baby kølig og komfortabel. Med sine justerbare stropper og alsidige design kan du bære dit barn foran, bagpå eller på hoften, hvilket gør det nemt at tilpasse efter dine behov. Den understøtter også en sund udvikling af dit barns hofter og rygsøjle. Glem besværet med klodsede barnevogne, vores bæresele gør det muligt for dig at have hænderne fri og samtidig holde din lille tæt på dig. Perfekt til gåture, shoppingture eller når du bare vil have barnet tæt på dig. Så invester i din og dit barns komfort i dag. Oplev fordelene ved vores babynest og skab uforglemmelige øjeblikke sammen. Bestil nu og mærk forskellen. Tagline, nærhed og komfort i hvert skridt.